Hej, jeg hedder Michael Handemann. Har du også et grønt tag, ligesom jeg har her, med alger på? Det kan vi gøre noget ved. Du kan få dem algebehandlet, og det er en nem og hurtig måde at få det gjort på. Jeg vil anbefale, at du tager kontakt til Jysk Tagteknik. Og selvom det hedder Jysk Tagteknik, så kører de i hele landet. De er altså landstækkende. Men det du gør, det er, at du finder en af knapperne her nede under, og så bliver du sendt over til Jysk Tagteknik. Her der vil jeg anbefale, at du bruger en af deres kontaktformularer, og så indhenter et tilbud på din opgave. Og inden for kort tid, der vil du få et knivskarpt tilbud fra Jysk Tagteknik. Det var bare lige det, jeg ville. Hej hej.